Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Fortnite. Og ja. Husk der kommer en sub special ved 75, hvor jeg laver 10 videoer på en dag. Og jeg tror altså ikke det bliver 20 eksperter videoer. Det bliver måske 5 til 8 minutters videoer. Så ja, det bliver altså ikke 20 minutter. Det bliver måske bare 5-8 minutter. Men det er jo også ret meget, faktisk. Hold til, at jeg skal lave 10 af dem. Så jeg husker at subscribe, og altså når jeg filmer den her video i jer, der har jeg altså 60 subscribers. Og når jeg ser den her video, så har jeg måske lidt over. Så har jeg måske lidt ekstra. Det kan også være, at jeg ser den lige når den kommer ud, men jeg filmer den altså den første, og den kommer jo ud den anden, så det kan jo noget ske meget. Ej, okay. Vi havde den samme, og jeg ramte ham ikke engang. Jeg ramte ham lige med nogle få i hvert fald. Det var ikke særlig meget. Nå, next game. Så er det bare next round. Så ja. Jeg håber, I kommer til at nyde den her video. Husk at subscribe, og husk det, at jeg skulle 30% af jer, der faktisk ser mine videoer, som faktisk er subscribet. Så hvis du er en af de 70%, der ikke har subscribet, så må du meget gerne subscribe. Så ja, så må du meget gerne subscribe. Og blive en del af alt det her, vi er i gang med at skabe. Ellers så bliver jeg ked af det. Eller så bliver Nå. Du er alle ligeglade. Det tror jeg. Men hvor skal vi det dårligt lande? Jeg tænker at vi bare, at vi lander her. Nej, et sted vi ikke har landet. Lige der. Der lander jeg. Jeg tror faktisk ikke, der er sådan noget rigtigt noget. Men. Ej, jeg tror, der er lidt. Men jeg vil gerne have udfyldt noget af det her. De her steder her, i hvert fald. Og der er det her. Det her, der er der i hvert fald noget. Men der er det vel nok ikke særlig populært sted at lande. Så der er ingen, der lander her. Og vi spiller altså ikke med nogen. Vi spiller altså solo. Uden at bygge, vi kan altså ikke bygge. Der kommer ikke noget frem, så man kan altså ikke bygge. Jeg har max guld, man overhovedet kan have. Og en sniper, en blå sniper. Og jeg har en grøn sniper. Heller ikke der. Så er der en dør tilbage. Var der ikke det? Nå, det går bare udenfor. Er der noget ovenpå her? Øj, der er en midkit. Det vil jeg gerne have. Der. Så har man også lige den midkit hurtigt. I hvert fald. Hvad? Jeg landte. Hvad? Og alligevel, der vil jeg jo ikke have mistet 100 HP. Så, what? Ellers så var der bare en, der skudte mig med det samme. Altså præcis,
hvor jeg hoppede ned i vandet. Ellers så var der bare det, der skete. Ellers så ved jeg det virkelig ikke. Jeg har faktisk ikke nogen idé. Vi tager et game til. Og husk, at jeg skulle 30% af jer, der faktisk ser mine videoer, så faktisk er subscribet. Så ja. So, yes. Så ja. Husk at Hej og velkommen til den her video. Så ja. Jeg håber, I kommer og har nyt den her video. Men vi er faktisk ikke færdige. Så so, yes. Jeg tænker bare, at vi slutter videoen af. Husk at subscribe, husk at like, og der kommer meget mere content ud i fremtiden. Husk, der kommer en 75 special. Så jeg håber, at I nyder det, og husk at subscribe, og der kommer meget mere content ud i fremtiden. Og hej.